Velkommen til Lago Maggiore i Italien. Et fantastisk sted at holde ferie. Her er en enestående natur, mange seværdigheder og ikke mindst nogle overskønne hoteller. For eksempel Hotel Regina Palace, som ligger i byen Stresa. Vi står på vores værelse på Hotel Regina. Prøv at se selv sådan en lille papir på. Den er sådan lidt kongelig med krone på. Er det ikke ligesom på Versailles-slottet? Jeg mangler bare sådan en lille hvid pudelhund. Det er simpelthen så lækkert, det her. Det er egen swimmingpool og liggestol. De ligner min derhjemme. Og have, der er helt vedligeholdt med flotte blomster i forskellige farver. Og så kan jeg se, at der er en tennisbane heroppe også. Så man kan godt få tiden til at gå her. Imens vi boede på Regina, var der udstilling af veteranbiler. Imellem byerne Intro og Laveno sejler der en bilfærge. Afstanden er 4,5 km, og sejlturen tager 20 minutter. Efter en flot tur lægger vi nu til i Laveno. Vi er taget til Laveno for at køre med kabelbanen Sasso del Ferro. Der er kun 1 kilometer derhen. Bjerget, vi er på vej op af, er 1100 meter højt, og turen tager 16 minutter. På toppen er der både restaurant og hotel. Udsigten findes der vist ikke meget bedre. Vi har kørt 6 km sydpå til Santa Caterina del Sasso. Santa Caterina er et kloster bygget med udsigt over den østlige bred af Lago Maggiore. Morgenstund har guld i mund, her ved havnen i Baveno. Ved Garden Alpinia in Alpino er der et skønt udsigtspunkt. Og en halv times kørsel længere mod øst og opad finder vi Mottarone. I Verbania vil vi se de botaniske haver Villa Taranto. Vi har været her flere gange tidligere, og alligevel imponeres vi hver gang over de usædvanlige flotte haver. Grundlægger af haverne var den skotske kaptajn Neil Magikeren. Siden 1952 har haverne været åbne for offentligheden fra april til oktober. Men ellers så er det flotteste punkt næsten her, ja, det er, ikke? Det er det. Lige så betagende som hele haven er, så bliver man også imponeret af de flotte gangværende. Magikeren indsamlede mere end 20.000 plantearter, både som frø og som planter, under sine rejser rundt i verden. Efter grundlæggerens død i 1964 blev han stedt til hvile i et mausoleum, bygget til formålet i haven.
så er Connie fuldstændig blakket ud. Selvom hun stort set kun vejer det halv, og derfor ikke skal slæve på så meget, så har jeg min taske med mit fotoapparat og mit stativ. Men jeg er jo frisk. Jeg har jo ikke noget problem. Jeg sveder slet ikke. Isola Balla er en af øerne i øgruppen De Borromæiske Øer. Øen er kun 320 meter bred og 400 meter lang. Der går færge fra Staresa, men man kan også vælge at tage en af de mange private småbåde. På Isola Balla findes et smukt barokpalads og en fantastisk barokhave med mange eksotiske planter og fritgående hvide påfugle. Øen er opkaldt efter Isabella, der var gift med Borromeo-greven Carlo den 3. i første halvdel af 1600-tallet. I 1670 begynder greve Vitaliano, der var søn af Carlo den 3., konstruktionen af det imponerende barokpalads og haven, der har gjort øen berømt. Det vi kan se der, det er citroner. Lidt længere op i den der potte, det tror jeg altså, det er finere. Nå, jeg kan godt se, at de er meget finere. Ja, den stol her, den var lige lavet til, at jeg kom. Man kunne nemt komme til at fare vildt inde i de her labyrinter, hva' Bjarne? Her ser vi Grand Hotel Dino, et af de mange overdådige hoteller, som ligger i Staresa og nærmeste omegn. Jeg vil mene, at så fremt et sådan hotel ville ligge i Danmark, ville prisen være meget høj, men det er ikke tilfældet her i området. Dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Vi anbefaler meget gerne disse seks hoteller, som vi har boet på. Måske særligt Hotel Splendid i Baveno. Stare